Vi to skal lige tale sammen. Sara. Du hørte godt, hvad jeg sagde, ikke? Skal det absolut være lige nu? Ja, det er jeg bange for, det skal. Jeg har altså lektier. Din såkaldte lektie kommer nok til at vente lidt. Så læg nu den børste og kom og sæt dig her. Er der noget, du vil fortælle mig? Nej, hvad skulle det være? Jeg ved, du har en fyr. Det passer ikke. Jeg har ikke nogen fyr. Er det rigtigt? Jeg har ikke nogen fyr. Hvem er det så, du besøger? Jeg besøger Thea, du kan Jeg selv har spørge. snakket med Thea. Det er slet ikke sådan, som du tror. Jamen, så vil jeg gerne have, at du fortæller sandheden. Kom. Sæt dig her. Jeg mødte en fyr, og jeg sovede hos ham. Men det var kun fordi, jeg kom for sent til toget. Du må ikke være så ked af det. Så det her kan du ikke klare selv. Du er nødt til at få hjælp. Det er jo ikke så galt. Der skete jo ikke noget. Jeg er bange for, at du er på vej væk fra Jehova. Vi må ringe til de ældste. Jeg er virkelig glad for ham. Men Sara, du har sovet hos ham. Ønsker du at komme væk fra Jehova? Jeg ved godt, du kæmper. Du bliver fristet fra alle sider, men sådan er den alder, du har. Vi holder så meget af dig. Vi vil jo bare det rigtige for dig. Ikke? Så nu går vi ned og ringer til de ældste. Tror du ikke, det er bedst? Ja. Så. Jeg har kendt ham i et par uger. Og i onsdags kom jeg til at overnatte hos ham. Det er udstødelsesgrund. Men det var jo kun fordi, jeg kom for sent til toget. Hvor skulle jeg ellers sove? Vi delte jo ikke seng. Jeg lå på gulvet. Gud ser dig, Sara. Du skal undgå det, som Gud hader. Løgn og kønslig umoralitet, for eksempel. Jeg har dårlig samvittighed over for Gud. Ja. Så fortæl os, hvad der virkelig skete. Jeg lå i sengen, og han ville sove på gulvet. Men så bad jeg ham om at komme op til mig. Kyssede han dig? Ja. Vi kyssede hinanden. Havde I sex? Vi beholdt tøjet på. Og hvad skete der så? Vi holdt om hinanden.
Berørte han dine bryster? Rørte han dig andre steder? Det gik ikke længere end det. Det må I tro på. Ja, vi tror på dig så. Så vi taler ikke om en offentlig rettesættelse eller udstødelse. Vi tror på, at du angrer. Men vi ønsker, at du skriver et brev til din fyr og gør det definitivt forbi. Du skal skrive det lige så snart du kommer hjem, så du ikke bliver grebet af tvivl igen. Men jeg er så glad for ham. Og jeg vil bare gerne være sammen med ham. Det behøver ikke at være noget fysisk. Jeg vil bare gerne være i nærheden af ham. Jeg ved, at du ønsker at være Guds ven, og du ved, hvad du skal gøre til gengæld. Ikke? Kan I ikke hjælpe mig? Kan I ikke? Du må stole på Jehova. Kun ved at stole på Jehova kan du undgå de prøvelser, Satan udsætter dig for. Men er der ikke en måde, hvor jeg kan blive ved med at se ham? Bare som min ven. Men du har jo overnattet hos ham. Så er han vel ikke længere en ven? Jeg går hjem, okay?